Gitte, hvad var det, du lavede på Bornholm i juli måned? Jamen, jeg var ude og sejle med nogle fiskere, og filme. Hvad for nogle fiskere? Jamen, det er primært sådan nogle erhvervsfiskere, som mest af alt fanger fladfisk i Østersøen. Og det var del af et led i et filmprojekt, som lige nu ligger lidt på standby. Hvad er det, der gør, at du har lyst til at lave film om fiskere? Det var på Bornholm, ikke? Ja. Hvad er det, der gør det? Jamen, jeg har meget stor interesse for små lokalsamfund, som på en eller anden måde er under forandring. Samtidig med så har jeg et projekt, som handler om EU og udkants-EU, som jeg kan kalde det. Så det vil sige de steder, som ligger langt væk fra metropoler og New York og Paris osv. Ikke New York, London og Paris. Men små lokale samfund, hvordan har de det? Og hvordan EU-maskine påvirker dem lokalt. Og hvad er det, der gør, at Bornholm er særlig interessant i den her sammenhæng? Ja, altså for mig er det nok, fordi fiskeri på Bornholm er noget, som er under forandring. Og der er fortalt præmissen for det, jeg skulle gå i gang med at lave. Så sagde jeg til fiskerne, at jeg vil gerne lave en lille film om fiskerne på Bornholm. Og så sagde han til mig, at så skulle du have været her for 30 år siden. Så ifølge ham, det ene fisker, var simpelthen for sent til den historie, fordi de har ikke længere et fiskeri samfund. Så det synes jeg er meget interessant.